Mit navn er Lasse Rasmussen. Jeg er tekniker og servicechef her i Øjevent. Har over 20 års erfaring inden for branchen. Hos Øjevent er det mig i møder, når vi udfører service på serviceaftaler, der allerede er tegnet. Det er også mig i møder ved driftsstop, ved igangsætning af nye anlæg, indregulering, og det er også mig, der kommer ud og laver nye serviceaftaler på eksisterende anlæg. Hvis I ønsker, kan I selvfølgelig lave en serviceaftale med os. Vi er landsdækkende. Vi vil komme en gang hver halvår eller en gang om året. Det er op til jer. Vi vil komme og servicere, udskifte filter, tjekke komponenter for at opretholde optimal drift på anlægget og for at anlægget er mest energibesparende. Det jeg bedst kan lide ved Øjevent, det er at være med til at løse akutte opgaver og problemer, hvor kunden står med et problem og et driftsstop på deres anlæg, hvor vi ligesom er med til at afhjælpe det her hurtigst muligt, så de undgår for store driftsomkostninger ved et stop. Og det har vi selvfølgelig også mulighed for, hvis vi har en serviceaftale, hvor vi kommer ud. Så har vi også kigge anlægget igennem og nogle gange opdage nogle problemer, som ikke vil være opdaget, hvis vi ikke vil komme. Skulle du have lyst til en serviceaftale, eller har du et problem, du gerne vil have løst, så ring endelig til mig. Så er jeg behjælpelig, kommer ud og tager en snak, og jeg er sikker på, at vi nok skal finde en løsning.